Der var fest på Havana. Alle var glade og lavede boogie woogie. Boogie, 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 hey! Boogie, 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 hey! Boogie, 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 hey! Og så går vi direkt, hey! Jesper, klassens lidt homoseksuelle dreng, skulle markere sig selv ved at give Lars et kys på kinden. Jeg er til med. Lars har en kæreste. Pernille. Jeg har en kæreste, Pernille. Hun bliver rasende. Jeg er gal! Hun vælger at tæve løs på Jesper. Det gør nas. Jesper skriger. Pernille er faktisk så stærk, at hun rent faktisk slår Jesper ihjel. Detektiven Kasper skal løse problemet. Hallo? Der er en, der er død. Hvem har slået Jesper ihjel? Godt, i fængsel. Krimin er slut.